Velkommen til FDM Holbæk Fjord Camping og Wellness, der ligger lige i udkanten af Holbæk med udsigt over Isefjord og marinaen. Campingpladsen er åben hele året, også jul og nytår. Og alle 4 sæsoner byder på et væld af forskellige aktiviteter og oplevelser. Campingpladsen er både for børnefamilier, der sætter pris på hyggelige og trygge omgivelser, og for par, der bare vil nyde ferien, naturen og byen. På FDM Holbæk Fjord Camping og Wellness tilbydes en ferie med oplevelser og aktiviteter på både selve pladsen, men i høj grad også i området. På selve campingpladsen er der et væld af gode aktiviteter til både børn og voksne. Swimmingpool, legepladser, hoppepude og spillekonsol til legesyge. Fitness og wellness med et hav af tilbud såsom massage, clairvoyance, zoneterapi og ansigtsbehandlinger gør, at de voksne kan komme friske og velplejede hjem fra ferie. FDM Holbæk Fjord Camping og Wellness tilbyder kurophold med overnatning, massage, frugt og champagne i spapoolen samt 3-retters menu. Dette kan også kombineres med kulturelle events eller golf. Campingpladsen har både udlejning af campingvogne og hytter. Det betyder også, at større grupper kan holde kurser, møder eller teambuilding. Konferencelokaler med plads til 30 personer har alt i moderne AV-udstyr, og der tilbydes trådløs internet til alle på pladsen. Et kursusophold kan også kombineres med wellness, og der tilbydes også fuld forplejning. Grupper, børnefamilier eller par, alle er velkommen til en skøn og afslappende ferie på FDM Holbæk Fjord Camping og Wellness. Læs meget mere om oplevelser, faciliteter, udlejninger og rabataftaler på www.holbækfjord.dk.